skal gennemgå angravspolynomier og angravsligninger. Og det første, jeg vil komme ind på, det er, at jeg vil tale omkring, hvordan angravspolynomiet ser ud grafisk, og hvordan forskriften ser ud. Og så vil jeg komme ind på betydningen af diskriminanten for angravsligningen og angravspolynomiets udseende. Og til sidst så vil jeg komme med et eksempel på løsning af angravsligningen, og så vil jeg lige hurtigt til sidst nævne toppunktsformen. Hvis vi starter herover, så har angravspolynomiet forskriften f af x er lige med ax i anden plus bx plus c, hvor at koefficienterne a, b og c har betydning for polynomiets udseende. Polynomiet a har betydning for, om det er en såkaldt sur eller glad parabel, og parablen det er grafen for et angravspolynomie. Og hvis man har en a-værdi, der er større end 0, så vil parablen se glad ud. Og hvis man har en a-værdi, der er mindre end 0, så siger man, at parablen ser sur ud. Altså laver sådan en bue, som går ned på den her måde her. B-værdien i angravspolynomiets forskrift har betydning for hældningen af angravspolynomiet, eller hældningen af parablen i skæring med y-aksen. Så vi kan se her for eksempel, at når b er større end 0, så vil parablen vil være voksne i skæring med y-aksen. Og ligeledes, eller modsat, hvis b er mindre end 0, så vil parablen være aftagende i skæring med y-aksen. Og det er også noget, man kan komme frem til, når man kommer til at tale om differentialkvotienter, fordi det er nemlig hældning af tangenten i det her punkt her, som er voksne i tilfældet, når b den er større end 0, og negativ, når b er mindre end 0. Den sidste konstant i angravspolynomiets forskrift, det er c, og det er altså tallet for skæring med y-aksen. Og det kan man også finde, hvis man indsætter 0 på x plads i forskriften. Indsætter man 0, så står der lille a gange 0 i anden, plus b gange 0, plus c. Og så vil det her, det vil bare gå ud. Det bliver 0, det bliver 0, og så er det altså med c. Så det er altså skæring med y-aksen. Så hvis den er positiv, så vil det betyde, at parablen skærer y-aksen i de positive værdier, og så negativt, så skærer den i de negative værdier. Det næste, jeg vil komme ind på, det er diskriminanten og betydning for diskriminanten i forhold til parablens udseende og antallet af løsninger i en angravsligning. Diskriminanten har den her formel. D er lige med b i anden minus 4ac, 4 gange a gange c, og der indsætter man altså bare det, man har fra angravspolynomiets forskrift i formen for d. Er d større end 0, så betyder det, at der er to rødder eller to løsninger til angravsligningen. Og rødder, det er skæringerne med x-aksen, parablens skæringer med x-aksen. Så det er altså det her tilfælde her. Der er d større end 0, der kan vi se, at den skærer to gange. Den har to rødder eller to løsninger. Er diskriminanten større end 0, så kan man finde koordinaterne til, man kan finde x-værdierne for rødderne ved hjælp af den her formel, som er x er lige med minus b plus minus kvadratroden af diskriminanten divideret med 2a. Er diskriminanten lige med 0, så betyder det, at der er en rod og dermed også en løsning til angravsligningen. Og er diskriminanten lige med 0, så kan den bestemmes, x-værdien bestemmes til at være, den kan bestemmes formel minus b over 2a. Og det er altså det tilfælde, vi ser herude, hvor den lige går ned og skærer x-aksen. Er diskriminanten mindre end 0, så betyder det, at der er 0 rødder eller 0 løsninger til angravsligningen. Og det vil altså være det eksempel grafisk, som vi kan se her, hvor den slet ikke skærer x-aksen. Nu vil jeg komme med et eksempel på udregning, løsning af en angravsligning. Og angravsligningen, den fremkommer, når man sætter f af x er lige med 0. Jeg ved ikke, om man kan se så godt herovre. Nogenlunde. Ja. Okay. Men det er altså, når f af x er lige med 0. Når man sætter f af x lige med 0, så betyder det, at man sætter a af x i anden plus bx plus c er lige med 0. Og det vil altså medføre, at man får ligningen x i anden minus 5x plus 4 er lige med 0.
Og ja, så kan vi så se, at lille a er lige med 1, lille b er lige med minus 5, og lille c er lige med 4. Og det kan man så indsætte i formlen for diskriminanten, som vi gennemgik herover. Og der er store C er lige med b i anden, minus 4 gange a gange c. Og det medfører altså, at diskriminanten, når man indsætter det, så man indsætter minus 5 på b's plads, det bliver minus 5 i anden, minus 4 gange 1, som er a, og gange 4, som er lille c. Og det bliver altså 5, minus 5 i anden, det bliver 25, og 4 gange 1, det bliver bare 4, gange 4, det bliver 16, så det er 25 minus 16. Det giver d er lige med 9, og det er altså større end 0. Så vi skal bruge den her formel til at bestemme x-koordinaterne til løsningerne til andengradspolynomet. Og så skriver vi det op og indsætter værdierne. X er lige med minus 5 plus minus 9, divideret med 2. Og der får du, at x er lige med 5 plus minus 3, divideret med 2. Det giver 4 og 1 som løsningerne til andengradspolynomet. Altså du siger 5 plus 3, 8, divideret med 2, 4, 5 minus 3, det giver 2, divideret med 2, det giver 1. Altså to løsningerne, og hvis man skulle prøve at sådan skrive grafisk, hvordan det vil se ud, så vil det altså være sådan et tilfælde, hvor vi har en glad parabel, fordi den har en positiv a-værdi, og den vil altså skære, som sagt, i rødderne 1 og 4, og vi vil have, at den er aftagende i skæring af y-aksen. Punktet, hvor den skærer y-aksen, som vi også kan se her, fordi b er mindre end 0. Den er minus 5. Og samtidig så ved vi, at den skærer ikke 4, så det passer også nogenlunde med, hvordan vi har tegnet grafen her. Det sidste, jeg vil nævne hurtigt, det er formlen for toppunktet for en parabel, og det er altså tp x, y er lige med x-koordinaten vil være minus b over 2a, og y-koordinaten vil være minus b over 4a. Og så kan man altså bestemme koordinaterne til toppunktet for et andengradspolynom. Det var sådan kort omkring andengradspolynomier og ligninger.